mine damer. På søndag skal vi stemme om tronfølgeloven, og det er meget vigtigt, at de sætter deres små krydser i den lille firkant på stemmesedlen ud for jer. Jamen, hvorfor stemmer vi egentlig om tronfølgeloven? Skulle det ikke have været en grundlovsændring? Husker man ikke med grundloven? Det skal de slet ikke bekymre deres lille damehjerne med. Men hvordan kan det være, at staten betaler for din jagtkampagne? Burde Venstre ikke selv have betalt? Nej, ved de nu hvad? Det har jeg da rigtig nok statsapparatet til. Stem de nu bare jer på søndag og lav lidt stramag med deres ægte mand. Men er det ikke mærkeligt, at vi skal stemme om, hvad der skal ske med prins Christians børn? Han er jo kun 3 år. Puha, nu bliver jeg da vist helt blank.